Hej Christel, nu laver jeg sådan en video til dig her, fordi jeg endnu en gang har været i Danmark, uden at det lige lykkedes os at mødes. Så nu tænkte jeg, at jeg kunne prøve at lave en video til dig. Grunden til, at jeg gør det, er fordi, at en del af Bryllup.dk's strategi, det er, at vi gerne vil have nogle stærke partnerskaber med de mennesker i bryllupsbranchen, som er godt etableret og har nogle gode netværk. Og det er du selvfølgelig en af dem, som vi har på vores liste over dem, vi gerne vil have som stærke partnere. Jeg vil gerne bruge den her video til lige at vise dig to ting. Og det første, det er vores nye galleri, som du muligvis har set allerede. I det her galleri, det har taget os et stykke tid at lave det, fordi vi har haft nogle ønsker til, at det skulle kunne nogle bestemte ting. Her kan brugerne gå ind og søge i for eksempel vielsesringen og se, hvad kan jeg få for de penge, jeg nu har i budget, og så kan man gå ind og lægge dem som favoritter, eller se, hvor man kan købe dem, søge på geografi og forskellige andre ting. Her har vi lagt indtil videre vielsesringen, brudekjoler, bryllupskager og fotografer, og også steder i øvrigt. Og vi håber, at i takt med, at vi får lagt flere og flere kjoler ind fra hele Danmark, og selvfølgelig de andre ting også, så bliver det et bedre værktøj for brugerne, og de kan bruge lang tid på at finde inspiration i det her galleri. Så jeg håber, at du kan lide det, og at du vil anbefale det til de mennesker, du nu snakker med. Og i øvrigt også, hvis du har brudekjoler, som du gerne vil sælge eller have nogle øjne på, så send bare billeder til mig i god kvalitet, og så lægger jeg dem ind her i galleriet. Det koster dig ikke noget, det er bare noget, vi gerne vil gøre for at pleje partnerskabet. Det er den ene ting. Den anden ting, jeg gerne vil vise dig, er, eller det er egentlig ikke noget, jeg vil vise dig, men det handler mere om vores julekalender, som vi er i gang med at planlægge. En af de store succeser, vi havde sidste år, det var vores julekalender, hvor vi havde præmier for 60.000, som vi delte ud i løbet af 24 dage i december. Det vil vi gentage i år, men vi vil gøre det endnu større, og det ser ud til lige nu, at vi kommer op over 100.000 kroners gaver, som vi kan dele ud. Og det vil sige, at hver dag i december før jul, der kan man deltage i den her konkurrence, og så trækker vi en vinder hver dag. Det kommer til at give en masse trafik, og vi putter meget arbejde ind i at få de rigtige gaver lige nu her. Og vi kommer også til at putte rigtig meget arbejde ind i markedsføringen af konkurrencen. Og her kunne jeg godt bruge din hjælp til sådan set bare at dele det i dine kanaler. Det er bare din Facebook-side, hvor du kan skrive om den her konkurrence, men ellers også i et nyhedsbrev, eller hvor du end lige kunne tænke dig, at det kunne være smart at skrive om vores julekalender. Og hvis du kunne tænke dig, ligesom sidste år, at have en gave med, så vil vi gerne høre om det. Altså hvis du kunne tænke dig enten, ligesom sidste år, at give nogle konsulenttimer, jamen så vil vi gerne høre om, hvad du har af idéer til det. Vi har jo brug for, at gaveværdien er en lille smule højere end sidste år, for at vi skal kunne komme op på 100.000 kroner i samlet præmiesum. Så jeg ved ikke, enten kunne det være lidt flere timer eller et eller andet. Og det kan også være, at du slet ikke er interesseret i det i år. Det er også fint nok, fordi vi er nogenlunde godt dækket ind. Vi har stadigvæk en 6-7 dage ledige, hvor vi mangler præmier, men vi har god tid til det, så vi regner med, at det skal vi nok nå at finde. Så det er bare et tilbud til dig, hvis du synes, det giver mening for dig, så spil ind med et eller andet. Og hvis du synes, det ikke giver mening, så skal vi nok kunne lukke alle dage alligevel. Så jeg håber, at tak fordi jeg lige måtte bruge 4-5 minutter af din tid, og jeg håber, at vores partnerskab bliver stærkere fremover, og at vi selvfølgelig får mulighed for at mødes næste gang jeg er i København. Vi ses. Hej hej.